Så er vi nede til dag 11. I dag der går jeg fra den spanske by Belorado til en anden spansk by, der hedder Arres. Og lige nu der mangler jeg 3 km. Og klokken er lidt i 2. Det har faktisk været langsom i dag. Men starter kl. 5:30. Så er det fuldt skrald derudaf. Og som jeg lovede jer i går, så vil jeg lave en video, mens jeg går. Og det gør jeg lige nu. I kan høre 4 sjove historier. Først er om dansk pige. Næste er om en tysk fyr, der er ved at gå amok over, han ikke kunne sove. Nummer 3, det er hende amerikaner, jeg er gået med, der kaldte mig et mirakel. Og nummer 4, det er en fransk mand, som åbenbart godt kan lide danske film. Historie nummer 1. Den danske pige, jeg mødte 2 danskere i går på 25-26. De gik lidt længere end mig i går. Og sov cirka 5-6 km fra, hvor jeg sov. Og de boede så med en dansk pige. Og de snakkede sig selvfølgelig med en om hun havde mødt andre danskere. Og det viser sig så, at hun har mødt mig. Hun kan godt huske mig. Og ved godt, at jeg er dansker. Og da de så forklarede udseendet på hende over for mig i dag, der kan jeg også godt huske hende. Men udefra, hvordan hun snakkede, så lød hun overhovedet ikke dansk, når hun snakkede engelsk osv. Men det viser sig så, at grunden til, at hun ikke har sagt noget, selvom hun har vidst, at jeg godt ville snakke noget dansk, og hun åbenbart også gerne vil snakke dansk, hun har ikke vil sige noget til mig. Fordi jeg har gået og hørt musik i dem her. Og det kunne hun åbenbart ikke lide. Så det mig gad hun ikke snakke med. Det kan jeg også godt se, det er sat med nederen person, når jeg bare går og hører musik. Fy for fanden. Ej, det synes jeg sgu er lidt sjovt. Lidt noget mærkeligt noget. Men det må hun selv om. Så hun gerne vil være indadvendt, så må hun da være det. Nummer 2. Så tager vi lige ham tyskeren. Fuldt sammen med 2 tyskere. Den ene bor i Luxembourg. Hedder Claus, han er 46. Den anden hedder Rob. Bor i Østtyskland, 32 år. Og har været den sjoveste humor. Nok den sjoveste tyske, jeg nogensinde har mødt. Nu har jeg fået mange grine flim over ham. Han er virkelig sjov. Men han hader folk, der snokker, og det gør jeg også. Og han, det kan godt være, han snokker selv lidt, ikke? Her for et par dage siden, der er ham og den anden tysker, Claus, de var gået ind på sin hostel og vi sove. Det er det, de så gjort. Det viser så, at inden at Rob han når for at slukke lyset og kommer over i sengen inde i den der sovesal, så er Claus, ham den anden tysker, og 3 andre spanier begyndt at snorke. Og spanier, de kan snorke som ingen andre. Det kan godt være, altså hvis du synes, dine forældre snorker, eller en eller anden af dine bekendte, eller din familie, så skal du prøve at sove ved siden af 10 spanier, fordi de snorker sådan der. Det er virkelig åndssvagt. Men til sidst så har Rob ligget vågen i 2 timer, så er han nærmest blevet sur, og så har han tænkt, fuck det, nu går jeg fandme udenfor. Så han taget sin sovepose og går udenfor. Så han lagt sig på sådan en af de der badestole, I godt kender fra de der charterferier, hvor man kan ligge det øverste parti ned så i forhold til ryggen og hovedet. Så der er han lagt den ned. Den så ligger i 10 sekunder. Så bræser den sammen fra lænden og opad mod hovedet. Så han lige pludselig bare ligger på hovedet ude i en spansk have. Så blev han først lidt muggen. Så går han indenfor og tænker, okay, what to do? Så går han op ad trappen, finder han en madras. Så tager han til den madras og ligger sig på den. Så kan han godt høre, at han sådan ligger sig der. Så lyder sådan brummen. Det viser sig, at der var sådan et eller andet specielt elektrisk maskine bagved den der madras, som larmede helt åndssvagt. Men han prøvede at sove alligevel. Da han så lige var ved at falde i søvn, begyndte der en hund at gø. Der var klokken 4,
om natten, og han har kæmpet siden klokken 1 med at få lov til at sove. Han så sovet en halv time, vågner han op og bare har bid fra insekter over hele kroppen. Og der tænkte han bare, okay, fuck det, nu går jeg fandme videre. Så han stod bare op og gik og havde overhovedet ikke sovet, da jeg mødte ham. Men den grinede vi mig over, den historie. Og det næste, vi tager, er historie nummer 3. Det er en det er historie om den franskmand, jeg mødte den anden dag. Så jeg sad og snakkede med ham inde på en café, mens det faktisk regnede, og det var den eneste dag, der regnede lidt, det var der. Så vi sad derinde og bare snakkede lidt. Og spurgte han mig, om jeg kendte den danske skuespiller, hed Mads Mikkelsen. Det kunne jeg jo godt svare ja til. Så spørger han så, om jeg har set en film, hvor han så nævner titlen, hvor jeg så overhovedet ikke forstår, hvad han siger. Det viser så, at det, han mente, var filmen Adams Æbler, som han udtalte Adams Æbler på sådan en god fransk accent. Det viser så, at det er en sindssyg populær film i Frankrig blandt unge, hvor de så bare har bevaret det danske sprog i den, men bare har oversat underteksterne. Og den har, jeg tror, han fortalte, han har set den 10 gange, og han griner hver gang. Altså, jeg synes også, den er sjov, men det er måske ikke den bedste film, vi har i Danmark. Så spurgte han også, om jeg kan noget dansk musik. Og det havde jeg da. Og så tænkte jeg, nu skal han få et eller andet rapmusik. Så jeg unge kender godt den her. Jeg ved ikke, om I alle gør, men jeg unge kender den i hvert fald godt. Det er, hvad hedder det, Spektrum med Luxus. Hvor der er, den er der rimelig god dansk rap i. Og da han så hørte den, der synes jeg bare, det er totalt fedt. Og han sidder nærmest bare og jammer fuldstændig på den der rap-sang. Så spiller jeg Niklas for ham. Det viser sig, at det har jeg åbenbart hørt før. Så Niklas, det er åbenbart noget til Frankrig også. Det er virkelig sjovt. Historie nummer 4. Miraklet. Jeg bliver kaldt Juice-miraklet. Og det er fandme sjovt. I ved selvfølgelig godt via Facebook-siden, at jeg har feber de sidste par dage. Men så i går morges, der var jeg nede og spørge den der hostel-person ting, om det var muligt at tage en hviledag, fordi at jeg havde feber. Så svarer han fandme, undskyld banner, men det, nej, det er ikke lovligt her. Og så sagde jeg til ham, okay, men hvad synes du så, jeg skal? Altså, jeg kan ikke gå nogen steder med feber. Jamen, der lå et hostel 6 km derfra. Fuldstændig sindssygt. Og så sad jeg sådan lidt og tænkte, okay, hvad fanden skal man? Og så kommer ham Claus der, den ene tysker, som snorker. Han kommer så ind på det hostel, jeg er på, hvor jeg sidder inde i den forhold der. Og han har ikke sovet der, og jeg aner ikke, hvorfor han går derind. Men han går lige præcis derinde, da jeg sidder der. Og vi kommer i snak, og det viser sig så, at han har nogle vabler, han ikke tror, han kan gå så langt. Og da han så hører, at jeg stadig har det dårligt, så spørger han, om jeg har prøvet noget af det der gourmet ferskenjuice. Nu skal jeg lige over den her. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke tager min telefon. Yes. Så spørger han, om jeg har smagt gourmet ferskenjuice. Og så, nej, det havde jeg så ikke. Og så gik jeg op og købte en liter af det. En halv time efter følger jeg mere energi, end jeg har følt de sidste 3 dage. Det var virkelig vildt. Så gik jeg så der. Og da vi så var nede til næste by, der følte jeg faktisk godt, at jeg kunne gå videre. Hvor jeg faktisk mødte de to danskere. Og så da jeg så nåede frem, der havde jeg sådan nogenlunde ikke gættet frem til, hvilket hostel amerikanerne og tyskerne de kunne finde på at bo på. Så jamen, jeg kom ind der. Og så da jeg så kom ud af badet, så stod de ordnet hår. Eller hende tyskeren stod ordnet hår. Så spurgte jeg, hvor hende amerikaner, hun var henne. Hun var så ude i haven. Hun var så lige bøjet ud i haven, så jeg gik bag ved hende ud i haven. Og lige inden hun til at sætte sig ned, så siger jeg hej til jer til hende. Så får hun bare et mega chok, vender sig om. Og bare siger, what a miracle, how did you do that? Fordi da de forlod mig klokken 6 i går morges, der var jeg overhovedet ikke til noget. Der var fuldstændig kørt over. Kunne ikke engang gå 500 meter. At jeg så lige pludselig viser mig
efter 8 timer og bare gået 24 km i 39-42 grader varme. Og dem jeg så møder nu, som er de samme mennesker, som jeg har gået med stort set siden Frankrig, de spørger alle sammen, om jeg har det bedre. Og de kalder mig stort set alle sammen juice-miraklet. Fordi jeg gjorde alt de 3 dage for at spise bedre og drikke endnu mere.